nyere enheder, nogle nyere enheder, som står af nyligt mobiliserede soldater formentlig, eller i hvert fald nogle styrker, som ikke har haft lejlighed til at træne særlig meget sammen. Og når de bliver presset, når de bliver testet, så kan det altså resultere i, at de krakelerer, som vi ser her. Og det er i hvert fald noget, som tyder ret godt, måske for en eventuelt kommende ukrainsk modoffensiv. Ja, den offensiv for ukrainerne er jo snart bebudet længe, men hvis vi lige bliver ved selve det her ved Bakhmut, hvor stor betydning kan det have, hvis der altså er, som det bliver udlagt, tale om russisk tilbagetog, eller måske endda lidt panik, i den sydlige del af Bakhmut-fronten? Det her, det er efter alt at dømme en lokal operation. Men hvis vi ser på hele slagmarken, ja, så er der en øget aktivitet. Ukraine angriber russiske logistiske knudepunkter, og så er der nogle lokale operationer som den her, som formentlig har til formål at binde russiske styrker i området. Og ikke mindst det sker, ja, så går tiden jo, og både du og jeg, og formentlig stor del af den øvrige verden, venter på den her ventede ukrainske offensiv. Men det gør de russiske soldater i skyttegraven også. De ved, den kommer, og mens de venter på det, så kan de måske stå og blive enige med hinanden om, at når det der ukrainske uppercut, bevæbnet med moderne vestlige våben, kommer, ja, så har vi altså ikke tænkt os at stå i vejen for det og ofre vores liv for det. Så det her med lav moral, det er altså noget, der kan forplante sig og blive større, jo længere tid de skal vente på modoffensiven. Stribevis af bornholmere har anmeldt rystelser som fra et jordskælv til politiet, der nu undersøger sagen. Geus, der holder øje med undergrunden herhjemme, kobler rystelserne til et jordskælv i Polen, omkring 150 km syd for Bornholm. Der er ingen melding om til